Nordens fredag. Hej og velkommen til endnu en gang Udfordringsfredag. Jeg har glædet mig rigtig meget til at komme i gang igen her. Ja, jeg har også virkelig glædet mig. Og det ser også ud som om, I har glædet jer rigtig, rigtig meget. Ja, vi har fået omkring 1000 kommentarer her på den sidste video her, så der er en del at læse igennem igen, vil jeg sige. Det er et stykke tid siden, vi lavede den sidste. Og til jer, som har misforstået det lidt, vi laver det ikke til hver evig eneste fredag. Vi laver det til sådan en gang om måneden, prøver vi at ramme. Men lad os kigge på det. Ja, lad os gøre det. En af de lidt spøjse nogen her. Lav en udfordringsfredag på en lørdag. Det kan være da godt. Udfordringslørdag. Hej og velkommen til Udfordringslørdag. Nej, igen, nogle er mere realistiske end andre. Bestig Mount Everest. Ja, altså man kan sige, det ligger jo i Himalaya. Altså vi kommer ikke lige til Himalaya lige nu. Nej, det skal også helst kunne lave samme dag, de ting vi laver her, ikke? Nå ja, folk bliver ved med at skrive, at vi skal spise chili. Det allerførste afsnit af Udfordringsfredag, som jeg lavede sammen med Ronnie godt nok for nogle år siden, der spiste vi faktisk chili. Så I behøver ikke at foreslå det igen, det har vi altså gjort. Og det kommer ikke til at ske. Nej. I kan jo klikke ind og se den tidligere video, ja. Så kan I se, hvorfor det ikke kommer til at ske. Jeg har allerede gjort det en gang for meget, så nej tak. I det sidste afsnit, der lavede vi en scene fra The Lord of the Rings, og der er kommet en del med, at vi skal lave en scene fra Star Wars eller Jurassic Park og Harry Potter. Men min yndlings, det er godt nok, lav en scene fra filmen The Room, den bedste, værste film, for eksempel Oh Hi Mark-scenen. I did not hit her. It's not true. It's bullshit. I did not hit her. I did not. Oh Hi Mark. Nah. En, der er virkelig fed, som jeg tror, vi skal tage som den første udfordring, det er Ida Norby, der skriver bad i cola. Bad i cola? Det er en suveræn god idé. Det kunne jeg virkelig godt tænke mig at prøve. Jeg har mange gange tænkt over, at det kunne være virkelig sjovt at bade i cola, ligesom Kleopatra bad i mælk, ikke? Så altså, jeg drikker cola hver dag, så... Altså, Nicky kunne jo finde på at gøre det, uden at det overhovedet var en udfordring. Ja, og spændt på, hvordan det vil føles, altså brusen og sukkeret og... Man vil gøre det med rigtig cola. Det skal ikke være sådan noget billig Harbo. Nej, jeg har heller ikke cola zero, for der er ingen sukker i. Nej. Rigtig Coca-Cola. Lad os gøre det. Det bliver til gengæld dyrt. Challenge 1. Nå, det er blevet til et temmelig stort projekt. For at vi kan bade i cola i badekar, så skal vi bruge 125-150 liter cola. Så vi har lavet en aftale med Superbrusen om at hente 150 liter cola. Ja. Så det gør vi nu. Lad os gøre det. Kommer vores ven Jesper. Hej. Vi skal hente noget cola. Ja, det skal vi. Vi skal jo have 100 flasker, ikke? Ja. Vi går bare og betaler kassen. Ja, helt sikkert. Og skrive af. Han troede ikke på, at vi havde 100. Vi skal være om 1563. Vi har heldigvis to biler til at fylde colaerne med, så jeg tror ikke, det bliver noget problem. Tak for det, jeg er bare ikke for glad. Nå, det næste er, at vi skal bruge et badekar, så vi skal filme det hjemme hos min storebror, fordi han har nemlig karbad, så lad os komme afsted. Lad os gøre det. Nå, så er vi hjemme hos min storebror. Her er badekarret, vi skal have fyldt med cola. Lad os gå til det, der er lang vej. Det kommer nok til at tage noget tid, det her. Så vi er forsigtige, ikke? Så vi ikke mister brosen. Det var én. Lugter godt. Fuck, det er så lang tid. Kæft, hvor bliver det sort, det her. Det er sådan, nu er olie. Sådan, det er sådan 150 liter cola ser ud i et badekar. Nå, så skal vi bade. Ah, det bliver lækkert det her. Åh, det er jo koldt. Det er koldt. Ja. Det er bare lige til du sidder og lige får varmen. Fuck, hvor er det koldt. Det er vinterbadning også det her. Det føles som boblebad det her. Det føles, det risler overalt. Føles sjovt. Ah, hvor jeg løste den cola. Ah. Hold da kæft, hvor er det koldt. Jeg troede, du havde varmet vandet til os. Shit, hvor er det koldt. Nå, men det er jo ikke et rigtigt bade, uden at man også bruger shampoo. Ej, det sviger så meget, mand! Det er sæbe i koren. Prøv at drikke det nu. Nej, det er sindssygt.
virkelig vand. Er jeg ren nu? Ja. Ej, var du ren. Jeg bliver helt rød af det. Det ligner solskoldet eller sådan noget. Du er også helt rød. Det er seriøst. Det går også fucking rød. Jeg tror, det ætser din krop. Nå, så vi prøver at bade cola. Næste challenge. Det var eddermame og noget af en oplevelse. Ja, det kommer vi til at huske for livet, det her. Det tror jeg. Jeg kan i hvert fald ikke anbefale det, for det stikker helt vildt i huden. Jeg ved ikke, om jeg ikke vil anbefale det, men det er dyrt i hvert fald. Det er rigtig dyrt. Nå, men lad os læse videre her. Der er en, der skriver, Nicky skal have Jakobs skæg, og Jakob skal have Nickys hår. Nå, det er sgu da meget fedt at have hår igen, egentlig. I sidste video, der prøvede vi gyldne tårn, fordi Jakob har højdeskræk. Det var smadret sjovt, og der er flere slags udfordringer, der kører på din højdeskræk. Ja, det er der vel. For eksempel, tag til Greve svømmehal og hop fra 10 meter ved dem. Ja. Og der er mange af dem faktisk, der okay. Foreslår det her, så er det ikke det, vi gør? Jo, lad os gøre det. Challenge 2. Så er vi kommet frem til Greve svømmehal, og jeg har sgu lidt nøjeren på nu, for den er fandme højt den bygning. Og jeg er ikke engang højdeskræk, men altså, mit hjerte banker lige nu. Jeg har aldrig prøvet en 10 meter vippe. Jeg har prøvet en 5 meter vippe, men det her er nok lidt anderledes, tænker jeg. Altså, jeg er ekstrem højdeskræk, så jeg er rædselsslagen, kan jeg lige godt sige, men lad os gå til den. Lad os springe ud i det. Så er det 10'erne. Tør du? Jeg tør ikke. Det der, det er for sindssygt. Kan du det her? Der er ikke nogen dernede, hvad? Det der, det er for sindssygt. Jeg har aldrig set noget lignende. Jeg beklager. Det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. No go. Stor respekt til Nige, fordi han har gjort det her. Det kommer jeg aldrig til. Så har vi været i Greve svømmehal, og desværre så hoppede jeg ikke. Det var simpelthen for vanvittigt, det der. Men jeg gjorde det. Nicky gjorde det, og sindssygt meget respekt til ham, for der var virkelig, virkelig langt ned. Det ville være lidt antiklimatisk, hvis vi begge to ikke turde, vil jeg sige. Så jeg er glad for, at jeg gjorde det, og det suser godt i ørerne, når man hopper, vil jeg sige. Det gav også et enormt klask, da det var, han ramte vandet, skal jeg lige så sige det opfra. Nå, vi skal til det næste challenge. En, der kunne være bud, Jakob. Markus Pedersen skriver, prøv at gå 10 km. Altså, det er ikke noget problem for mig at gå 10 km. Det er mere det, at det tager virkelig lang tid, men kan du, tror du? Eller? Ja, umiddelbart tænker jeg godt, jeg kan. Er det, vi gør? Skal vi gå 10 km? Lad os gøre det. Hvor lang tid tager det? Så starter vi appen her, så vi kan se, hvor langt vi går. Så vil jeg gerne hjem. Jeg gætter på, at det tager i hvert fald et par timer, det her. Og vi er gået 170 meter, så dan, mand. Så er jeg vel snart. Nå, han bænk. Vi tager lige en pause. Træng lige til cola. Nå, vi skal videre. Så runder vi snart 1 km. Yes! Hvad laver du, Jakob? Kom nu. Ja. Nu vil jeg være færdig. 2,3. Så drejer vi ind mod en skov, der hedder Knorrenborg Vang. Og så? Hvordan går det? Jeg har herre under benene. En privat fællesvej. Hvad fanden betyder det? En vej, der er privat, men fælles. Er det ikke det samme som at skrive offentlig vej? 3 km. Sådan. Har jeg fandme så kedeligt. Hvis vi bare gik tur i New Zealand eller et eller andet, ikke? Skal vi fikse nogle bjerge? Så er vi kommet til skoven, Knorrenborg Bang. Vi har lavet virkelig mange film her. Jeg tror, den første, vi lavede, det var en film, der hed Terrorist Limit i 2002. Hvor vi var i militærtøj og lod, som om vi var i krig og sådan nogle ting. Men det nyeste, vi har lavet, det var en sketch til TV2 Zulu. Hvor Jakob var jæger her i skoven. 4 km! Yes! Har vi snart været halvvejs? Ja. Hvordan har benene det? Det er meget fedt ego. Ja. Hvorfor er vi ikke dyr, der siger sådan der? Det er vildt fedt. Vi er ikke engang halvvejs endnu. Sådan den uhyggelige del af skoven. Lige om lidt, så kommer der sådan en heks. Vil I have et æble? Man kunne godt lave en god gyserfilm her. Jo, hvis man synes, skove er uhyggelige. Jeg skulle lige forestille dig sådan en fed dunkel great i grøn og sådan. Nej, kom, vi laver en gyserfilm, kom. Nå, skal vi se her. Hey, 5 km nu. Vi har gået 5 km og 10 meter, så over halvvejs nu. Der er nogle andre der er ude at gå. Jeg tror
tror du også, de laver udfordring for dig? Jeg tror, de har fået samme challenge. Så er vi ude af skoven. Nu går vi ind på en skole. Jeg tror, den hedder Vilhelms Ro skolen. 7! Nå, skal vi tage en pause igen? Ja, lad os tage en lille pause. 8.04, og vi har gået en time og 46 minutter indtil videre. Nå, skal vi kigge igen? 9.13, 9.14. Under en kilometer tilbage. Under en kilometer. Privat område adgang forbudt. Der er nogen, der har lyst til at gå den vej. Altså, altså jeg kan også godt mærke i mine ben. Jeg er virkelig imponeret over, at du har det sådan. Ja. Okay. Yes! 10! Woohoo! 2 timer og 12 minutter tog det. Ah, så gider vi ikke gå med, vel? Nej. Yes, det var denne gangs udfordringsfredag. Jeg håber, I kunne lide videoen. Hvis I kunne, så husk at give et like, og husk at subscribe til min kanal, og tryk på klokken for at få en notifikation om de nyeste videoer. Og husk selvfølgelig at komme med en masse nye fede udfordringer til os nede i kommentarfeltet. Og hvis I godt kan lide gaming, så hop over på min kanal. Jeg laver en masse let's plays og en masse forskellige ting, så ses vi derovre. Yes, ses! Nicky, hvordan kommer vi ind hjem herfra?